Og Søft er i hvert fald fortjent at få en pokal her fra JKI Design Pokalkop. Der er en, han er i hvert fald lykkelig. Hvis det er, at vi får taget de her billeder, så jeg skal høre, har I også kampråb, eller hvordan ser det ud? Har I det? Jeg ved, at Søften, de var nemlig også i går, de kunne råbe helt sindssygt højt. Det kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om. Er I klar? Er I klar, drenge? 3, 6, 9, 12, vi er verdens bedste hold, og Søften! Ja, det tror jeg på. Det var verdens bedste kampråb i hvert fald. Sådan, drenge. Det er godt. Rigtig flot spillet. Super. Det er godt. Så kom ned.